Hallo, velkommen til en ny film. Den her gang er det faktisk meget anderledes. Det ikke handler ikke om GTA, selvom det er det, I kan se her. Det er bare, fordi jeg vil installere det, ikke? Så kan vi jo lige så godt benytte tiden, mens det installerer. Og jeg tror, jeg lægger mit billede ned sådan. Ser I? Nu har jeg fundet mig en kæreste. Det er faktisk rigtig, rigtig dejligt. Der skal ikke lyde noget. Altså, det er hemmeligt, det her. Det er hemmeligt, men jeg vil bare sådan ting. Hvis man leger, at man skriver, at man elsker en anden person, men ikke på den måde, som det lyder som om, og personen bor meget, meget langt væk, og man udmærket godt ved, at der er jo ikke noget, altså, så synes jeg ikke, man er utro. Men er man en eller anden fyr, der bare boller til højre og til venstre, som jeg hørte her i går, fuck, stupid bail, så, men det har jeg så aldrig gjort. Jeg har aldrig nogensinde været utro. Blot fordi man skriver måske, at man elsker en. Det er jo ikke at være utro. Det er jo bare for at vise, at man holder af personen på en måde, ikke? Og helt andet på, hvordan man læser det. Men jeg kunne heller aldrig drømme om at være utro. Aldrig i mit liv. Never. Never, never, never. Så jeg vil nok sige, at har man en kæreste, og man og man skal være ærlig. Og jeg fik faktisk at vide, at jeg var kærlig og sød og dejlig. Og det har jeg også været til alle de andre, jeg har kendt på en sindsvis, men ja, alle de gode historier, man snakkede om, det var sådan, det var dejligt at få at vide, at man aldrig skulle give sig selv skylden for det, man havde oplevet i livet. Man skulle give dem, med mindre at man selvfølgelig selv havde gjort noget. Hvis jeg var en eller anden utro, hvilket jeg ikke var, hvis vi bare leger det, så ville jeg jo aldrig give hende skylden for det. Der må jo være en grund til, man er det, ikke? Enten elsker man ikke sin kæreste nok, eller hende, man er sammen med, ham, hele. Eller også så har man bare ikke noget liv, altså. Og jeg ser alt det, der kører ned, det er Climax. Klar? Jeg har endt sådan en pakke fra PC her engang. Her, Climax, der mangler bare 2 og 3. Men ellers så 4, 5, 6 uger. Så kan I se, så ligger der sådan nogle og jeg hører det i døren. Nå. Tilbage til GTA'en, fordi jeg har haft sådan en dårlig ting. Jeg skal lige læse min besked hurtigt en gang. Det kan sgu godt smitte alligevel. Smitten er luftbar. Nå jo, det er også rigtigt. Leder mig. Okay, og jeg vil klare en ting hurtigt. Eller hurtigt, jeg vil sige altid godt hurtigt. Når man finder en kæreste, for mig, der er jeg faktisk lige glad med, hvor stor hun er, hvor altså breddemæssigt, og hvor tynd hun er. Hun skal bare helst være sød ved mig. Og jeg har fundet en, der er rigtig sød ved mig. Jeg er også lige glad, om det er nogen, der bare har jordens gigantiske, eller om det er bare sådan nogen, man overhovedet ikke kan se. De skal bare behandle mig pænt. Og det er jeg blevet, så decideret meget, og jeg har gjort det samme, derfor fik jeg lyder sød og kærlig. Men nu tror jeg ikke, jeg vil forstyrre meget mere i mit spil, så den er langsommere i den grund. Men vi vil se engang, hvor langt den er med, men jeg passer. Wow. Der står der 58. Der er en weekend, der det passer. Og så her. En time. Climax er færdig der. Den er færdig, og Snow Andreas er færdig. Det gør vi. Og så står vi. Hej hej.